er juleaften om lidt, og jeg får sikkert ingen gave. For hverken far eller mor har haft noget som helst at lave. Jeg tænkte, er det mon mor, der steger pølserne og majsen? Nej, nej, de er den rare julemand med ild i skægget. Og sækken med gaverne ramte far lige i ægget. Så blev julemanden tog mor med sig op til Polen, til Grønland med sæler og livrem. Og farmand er væk, så nu får jeg mad på skolen. Oh yeah. Og nu ligger jeg her og ser sneen smelte på ruden. Det er så trist, at jeg næsten må ud og vride puder. We lost that crew.